Goddag og velkommen til Operation 6. Et program, du ikke vil gå glip af i fremtiden. Et program, hvor vi klamrer os rundt om de her perverse svin, der render rundt og belaster din hverdag. Et program, hvor vi simpelthen går ind i de dybe huller. Vi graver simpelthen ind til det nærmeste indre i din sjæl. Et program, hvor vi får de mærkeligste opringer for de ubehageligste personer, som har oplevet de grimmeste ting. Vi har fået en anonym opringning af en, der hedder Gerta. Gerta har fået den her ubehagelige oplevelse, at hun har set denne her person, perverse svin, som går rundt og kalder sig selv blotteren, og blotter sig over for stakkede, uskyldige mennesker. Han skulle være et eller andet sted i en Brøndby Østerpark, og vi vil nu tage ud og kigge på den her hændelse, og prøve at se, om vi kan få knaldet ham. Vi er nu kommet ind i parken på Brøndby Øster, og vent lidt. Det derovre, det ser mistænkt ud. Kom. Vi løber herover. Kom. Prøv at se derovre. Jeg synes ham derovre, han ser meget mistænksom ud. Det kunne godt virke som om, at det måske var blotteren. Prøv at høre her. Det her, det ser meget mistænksom ud derovre. Der er en. Prøv at zoome ind på dem derovre. Det kunne faktisk godt se ud som om, at det var ham. Jeg håber fandme ned med, at vi har det perverse svin. Hvad fanden, der sker et eller andet? Der sker et eller andet. Han stikker af. Kom, vi må over. Kom. Han stikker af. Kom så. Er du okay, min mand? Er du okay? Hvad er der galt? Hvad viste han dig? Hvad var der galt? Det kan jeg ikke snakke om. Hvad skete der? Det var fuldt. Jeg bliver nødt til at klare ham der. Han går rundt og hvad fanden er det for noget? Hvad var det, han viste dig? Jeg kan ikke snakke om. Tag dig sammen! Tag dig sammen! Hvad viste han dig? Tag dig sammen! Jeg skal høre, hvad det var. Fortæl mig det, det er meget vigtigt. Jeg kan ikke snakke om det. Hvad var det, han viste dig? Hvad var det, han viste dig? Gå væk med jer! Gå væk! Hvad var det? Gå væk! Det her, det er simpelthen så mystisk. Han kunne simpelthen bare ikke fortælle, hvad det var. Hvad er det, jeg prøver lige at finde ud af det? Okay. Goddag og velkommen tilbage til Operation 6. Vi er nået langt med den her mand, såkaldt blotteren. Men vi har fået en lokkedue. Michael, han er blevet vores lokkedue. Jesper, kom lige herover. Prøv at høre her. Jesper, jeg har en meget vigtig opgave til dig. Du skal sidde her om bag ved bænken. Og du skal sidde på bænken, fordi vi ved, at han kommer i det her område, og vi ved, at det her, han vil slå til igen. Så din opgave er, at du skal sidde her. Jeg ved godt, det bliver et hårdt syn, og jeg ved godt, at du nok skal klare den. Prøv at høre, det er en opgave for dig. Michael, du kan gøre det. Michael, jeg stoler på dig. Prøv at høre her. Kameramanden er lige bag dig, Michael. Ikke? Ja. Så lige snart han kommer, så står jeg herovre. Jeg er der 100% for jer. Okay, drenge? 100%. Jeg tror, han kommer nu. Vær klar, mand. Vær klar. Okay. Hvad skete der? Jeg kan ikke klare det. Ej, fuck, mand. Hvad var det? Jeg kan ikke tale om det, mand. Det var det uhyggeligste. Fuck, mand. Det var simpelthen så ulækkert. Fuck, hvad gør vi, mand? Yes. Jeg kan ikke tale om det. Så langt! Hvad skete der?
you.